velkommen til den her video. Det er mig, Glue 5C. Hallo. Der er en eller anden, der står og hopper i mig. Det er mig, der hopper op. Det er mig, der er her. Ja, og vi har to venner med. Vi har ham der, pandaen, ham fra sidste video. Pandaen? Ham med... Siger du, jeg er en panda? Ham der med en... en isbjørn, mand. Nå, du er en isbjørn. Ham der. Og vi har Viggo Dollarmand med. Ham her. Som også er en af vores venner. Ja. Han har bare et meget underligt skin. Nå, men lad os komme i gang. Ses, dreng. Ses. Jeg skrider. Nej, du må ikke skrive for mig, for jeg så langt i slået. Hvad skal du spille? Det ved jeg egentlig ikke. Skal vi spille Bad Wars? Nej, Morder Mysterie. Ja. Okay, Morder Mysterie. Jeg er champion. Jeg har 7% for... 13% for detective, 10% detective, 2% morder. Jeg har 3%. Jeg har 5%. Jeg kan huske, hvor grisen han blev det 2 gange træk. Han havde 1% for det. Nice, man. Jeg er innocent. Jeg er innocent. I ved godt, at der er den her teleporter-ting. Jeg står ved en. Så kan man bare skride for de andre, hvis man ikke har 2 gold eller så. Nej, jeg har ikke nogen gold. Hej Viggo, jeg er lidt bange. Viggo, jeg er bange. Nej, jeg kører low FPS. Jeg kører high FPS. Jeg er den, der har high FPS. Ja, jeg har også en... jeg er død allerede. Jeg har 47 watts. Okay. Jeg ved, hvem der er computer. Hvem der er hvad? Eller nej, hvem der er morder. Jeg har sådan meget underlig en search pack, så man kan ikke se det. Jeg ved, hvem der er computeren. Okay, hvem er computeren? Jeg er lækker. Computeren, jeg kan lige prøve at finde ham. Er det ham der? Er det ham der, clown? Nej. Er det burgeren? Jo, det var. Var det? Ja. Nå. Ej, vi er gode. Nå, han er ikke her, så man kan ikke spectate ham. Hvorfor kan man ikke spille? Jeg kan ikke finde ham på spectator. Hallo, drenge, jeg har et guld. Jeg kan snart... Det er ham her, tror jeg nok. Hav, jeg kan få et guld ude for glasset. Det kan da godt, ligesom. Det er ham her. Hav. Nej! Ej, prøv at se ham her, mand. Hans Nej, face. spectate mig. Lol. Jeg kører. Okay. Jeg kører 6 FPS eller sådan noget. Se, drenge, prøv at se, hvor jeg er. Detektiv has been killed. Jeg har mega low FPS. Viggo, hvilken portal skal jeg tage? Du skal bare finde en portal, Hector. Jeg har fundet noget. Bare tag en tur. Ja, du kan ikke tage det op, Viggo. Ja, det ved jeg. Hvad kører jeg på FPS? Jeg kører på 44. Det er en fed FPS. Men mine chunks er rigtig langsomme til at loade. Jeg har fundet gold. Jeg har fået 2 gold. Hvor er din FPS? Jeg kører min fin op. Okay, drenge, er I klar? Skal jeg køre med en... Du har low chunks, jeg har mega høje chunks. Drenge, er I klar? Det er fordi, jeg har chunks mega lav. Prøv at se, jeg har sat mine chunks ned på 0. Nej, på 10. Og det giver ens... Ja, det gav min mega godt. Med... Chunk, den der. Winter distance. 5 chunks. Altså ned på 2. Ja, det er det, jeg gjorde. Okay. Hallo, drenge, er der nogen af jer, der kan hjælpe mig? Ja, okay, nu får jeg også meget bedre FPS. Drenge, er der ikke nogen af jer, der kan hjælpe mig med at finde en portal? Jo, men jeg står... Så find... Ham her! Det er ham her, der er morder, Hector. Det er ham her. Døde du? Nej, jeg står bare her. Jeg laver et eller andet. Okay, jeg finder dig, Hector. Jeg har fundet Hector. Ja, jeg har også fundet ham. Glove MC. Han kører meget federe. Jeg er stadig... Hallo, drenge, er I klar? Jeg teleporter, jeg Okay, chunk update. Ej, jeg kan ikke følge med, Hector. Okay, han følger efter dig. Gør han? Ja, han vil blive efter dig. Hvem? Han er morderen, jeg synes. Nej, han er overhovedet ikke efter. What, han har dræbt mig. Hector, der er buen. Der er buen. Deroppe, over dig. Ja. Lige heroppe. Jeg skal bare stå her. Så finder jeg morderen. Okay, Hector, hop herhen. Jeg er stoppet, tror jeg. Og jeg er du. Nej, det er du ikke. Du kan gå ud over. Okay, morderen kommer, Hector. Pas på, det er ham. Nej, jeg nåede ikke at kaste. Jeg nåede ikke at skyde for dig. Okay, random map, Hector. Du skal ikke tale så grimt. Fy Hector, vi er i gang med video. Nå jo. Ej, det har jeg allerede gjort, Johan. Nej, Viggo, du skal se, hvor meget... Kan du huske, hvor meget du bøvsede og sådan noget i sidste video? Du kræfter mig ikke bande. Du pik altså, din fucking spand. Ja, Viggo, du ødelægger min video. Ja, Johan, det var Kræfter mig også meningen. Hvad er jeg, detektiv? Jamen, så gider jeg ikke at oplægge den. Er du jeg er detektiv, Hector? Ja. Må se. Ej, du snyder mig bare. Du har ikke frokostpause nu. Har jeg ikke frokostpause? Johan, er du klar? Det 5, troede 4, jeg. 3, 2, 1, BAM! Johan, tror du ikke på mig? Tror du ikke på mig, hva'? Jeg blev allerede dræbt. Hvem er det? Viggo, dine chunks er godt nok lav. Eller Hvem er ikke det? chunks, din FPS. Viggo, hvem er det? Min FPS falder hver gang jeg bliver død. Det ved jeg ikke helt.
Nej, den falder ikke væk, og du død. Du er bare, efter du har spillet et spil. Hallo, drenge, hvem er morderen? Den falder. Min lækker. Min Ja, lækker. jeg blev What? dræbt. Detective. Døde. Det er en Ender Dragon. Se lige, hvordan han... Hvad Hvad hedder han? Han hedder The Lord. Hvad gør han? Er det ham, der The Lord? Det er ikke. Er det ham? Viggo, det er ham der? Max. Ja, det må være ham. Jeg gemmer mig heromme. Og jeg har 5! Nej, ja, det er dit lord. Det er din lord. energies. Det er din lord. Hvad har jeg i FPS egentlig? Jeg har 34 stykker. Hvem er det, der er drenge? Er der nogen af jer, der er her? Jeg er nede i toilettet. Alex, skynd Og dig der væk. er ham der. Der er ham der. Han har det samme skin som dig, Viggo. Hej, dumpap. Hallo, drenge. Jeg prøver lige at finde en. Det her det er et perfekt map til at lave I'm a gold, nej, I'm a stone challenge. Jo, kom. Skal vi gøre det? Jo. Minecraft. Jo, vi må. Ja. Jeg kan ikke lave om at stå. Au, han slår mig. Så hvad er skub til mig? Hvad laver du, Johan? Jeg kan ikke lukke den her. Lad være med at pille mig i øret. Det er sgu da mega klamt. Der Men er, det var ikke mig. Det var en... Nej, Johan, du har gjort mig skørt her. der er en, der er gået ind i garderoben. Detective har gået ind i rummet. Det er Lord. Jeg tilhører til det Lord, siger ham, der er. Hallo, Hvor er han? Detective. Han er nede under. over morderen kan også Han bare er skyde ude ved dig. det store træ. Ude ved det store træ. Ud af døren. Ude ved det store træ, okay. Hallo, Går ned i detective. toiletterne. Hallo, prøv at se, Ja. Detective står bare inde i den her I det garderobe. røde? Ja. Shit. Er det der? Ja. Detective står bare inde i garderoben. Hvor er det? Ved en åben dør. Den fucking... Johan, er du der? Der, jeg Han har ikke jeg, fundet dig. jeg Løb han teleporter ud, til løb han den. ud. Ja. Jeg ser dem. I see them. Yes, baby, mand. Ej, hvor er han nu. Lol. Nu. Så gik han bare Så op. fælde. You win. Ja. GG, mand. GG. Lol. GG. 5 kommer til mig. 5 kommer til mig. I hvert fald ikke 5 kommer til mig. Din gade, Viggo. Hvorfor fik Jeg du har 5 kommer? 6% for at motor. Og Ja, Din er flashmax. Jeg har 6% for at blive motor. Jeg har 7. Det vil noget. Nej, jeg har 7% for at være... Jeg er innocent. Jeg er detective. Du er Ej, detektiv, Viggo. Din brud, du er irriterende. Jeg skyder bare den første, jeg ser. Ej, Viggo. Selv mig. Viggo, det var mig. En af jer, der er morder. Ja. Nej. Ja. Han er ikke. Ja, Nej, jeg har ikke fået min bog. Nej, min kniv endnu. det er jeg heller ikke. Død! Jeg fik Død! Død! Du skal dø. Jeg har en bag mig. Viggo, Gang, Viggo, gang. der er nogen efter mig. Nej, jeg fandt lige til... Jeg har set en... Ham jeg skulle give en like, hvis han optager. Så vil jeg... Hallo, drenge. Hvem er det? Det er en eller anden fucking nice mand. Han har fundet det bedste gennemstød, jeg nogensinde har set. Må jeg se, hvor er det? Det er herude. Død. Nej jo, det er deroppe. Det er deroppe. Prøv lige at se et godt gennemstød. Deroppe, det er ikke svært at komme hen. Så kom vi lige op på en nulspejl. Du tager bare en parkour-runde. Prøv at se her. Bonk, bonk. Yay, drenge, jeg har klaret 30 minutter. Prøv at se, han Det er viser 30 sekunder. de sand der. De viser den der her til. Ja, okay. Hvad gør man så? Ej! Min laggede, sådan så jeg ikke kunne få mit hop. Der er du, Viggo. Han er gemt så godt herinde. Ja, det er Viggo. Han er Nej, gemt det sig. er ikke Viggo. Det er Johan. Ja, det er mig. Johan er her. Ej, Viggo er her ikke. Viggo skal ikke hjem. Han er i gang med at lave en video med mig og Hector. En video? Ja, Det går sejt. en YouTube-video. Viggo, vil du gå hjem selv, så? Eller Ja, hvad Viggo. nu? Der. Hvad siger du, skal du gå hjem? Okay, har du styr på det hele? Ja. Jammer. Fik I se film i morges, eller kom Nej. du? Ja, men syg. Vi er i gang med at lave en YouTube-video. Hallo, man kunne ikke få det på nogen. Der er noget, der gik galt. Nå, så hvad, kom du for meget for sent, eller var det okay? Det var Nej, han kom ikke for sent. Han kom lidt, måske. Jeg Nå, står det er i okay, min hvad er godt så kører stadig. I hjem med Ella? Så er du sikker på Og jeg har det? 8. Viggo, der er ikke noget med Viggo, legeaftaler eller Viggo, noget? prøv at se min. De er ret hjem, okay? Viggo. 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 Drenge, jeg har en bue. Viggo. Ringer du lige, når du går, Viggo, hvorfor spiller du sådan der? Det er en pige. Sport. Det er en pige med lyserødt hår Viggo, prøv og at se, hvor jeg er. blå støvler. Dark Shan. Spurt. Hvad var det? Hvem er det? Det er Dark Shin. Er det?
Dark Shan. Viggo, vi kan godt hjælpe dig med at... Viggo, vil du ikke komme op til mig? Hallo, drenge, I skal bare stå her. Det er jo... Underscore Shan. Yeah, Viggo, drenge! Hector, prøv at se mit gemmested. Oh yeah. Ej, hvad lort gemmested, mand. Okay, drenge, I skal bare finde det bedste sted gemmested. GG! GG, kom her, GG, kom her, GG. Jeg tror, jeg nåede at skrive det. 8%. 8%. Jeg er 8%. Jeg har 5% for morder. Jeg har 7% for og 1% detektiv og 4% for morder. 8% jeg ryger morder, herned. Hej, Viggo. 1% detective. Innocent. Innocent. The detective has left. Wow. Wow. Rip. Ja, og nu er det taget op. Jeg kalder Hvad, Hække? Hacks. Hvad er det? Han stjal min guld. Man kan sgu da ikke stjæle guld. Jo, han kom sådan ind. Jeg var stor om på den, så kom jeg bare ind til den. Nå, okay. Det er På den måde. Ha! Newbie-licious. Jeg følger efter mig. Min lækker. Det er fordi min skal lave chunks. Jeg har faktisk gode... Hej, Viggo. Jeg har faktisk Viggo, gode følg efter mig. Dreng, har jeg over to... Jeg er også fint nok. Har jeg også over 2 guld? Jeg har 44. Du kan ikke have 44 guld, mand. Nej, FPS, mand. Det skal jeg lige tjekke Jeg lige. kan ikke lave den. Jeg tror, vi er sammen med Dark Shan igen. Ej, ikke hende kom der herop. numsepigen igen. Fix. Nej, hvis jeg kommer til Viggo, kom herop. Herop. Er der ingen, der finder en? Nej, det er ikke det her. Jeg går bare her. Du skal bare stå på kanten der. Så. Skal jeg klare det? Nej, jeg kan ikke. Nu glitcher jeg. Ja, Viggo, du må ikke glitche. Nej, mor ikke. Og jeg har en 30 FPS. 32. Jeg var snart. Jeg har fundet detective, tror Ja, jeg. det har jeg også. Ja, det har jeg også. Ja, det er detective, tror jeg. Det er det, fordi ellers så vil jeg Han ikke. skudte lige efter en. Jeg så han godt nok mange skud. Yes, man. Hector! Jeg står lige bag dig. Wow, jeg har fået en mange Nej, jeg skal ikke hoppe der. Hacks, hvordan kom du der? Men næste runde er I klar alle sammen. Vi går videre til næste runde. Jeg nåede på GG. Ej, gjorde du? Jeg er lige glad med GG. What? Jeg får mindre procent for at blive mordet nu. Jeg er det samme. Ja, det har jeg også. Jeg har 8 og 3. Jeg har det Jeg har samme som 7 og sidste 3. runde. Ha, lol, jeg er bare bedre end dig. Nej, jeg fik innocent. Jeg fik morder. Gjorde du? Nej, det gjorde hun. Nej, det gør jeg ikke. Ikke. Nej, jeg tror dig. Hvordan kan man komme op her? Nej, der var lige gold. Jeg lavede den der. Og Jeg så får fik det jeg bedste gemmested ever. Gjorde. Nej, Viggo, du må ikke stjæle mig. Skal du bruge noget mamma? Ja. Godt. Nå, der var der lige en rækker mig. Det var godt. Ja, den Ja, god, heks, men- det var Jeg fik noget godt. for at høre, ikke? Hvorfor? Kan du Det var godt godt, lide min Hector. mormor, eller hvad? Ja, prøv at man kan bare altid være sød ved sine bedsteforældre. Det er min Viggo, kom. Viggo, kom. bedsteforældre, mand. Vi skal Det er herhen. min mormor. Så skal vi lige lave den der. Vi skal lave den der. Regnbøj. Og vi skal lave den der. Der var gold. Jeg er lige gætter ruten. Ja, du skal derind. Viggo, du skal hen. Du skal hen. Jeg er lige gået ud. Jeg skal lige have nok til... Viggo, du skal lige hen. Der er en bog. Ja, vi skal bare have en bog, og så bare stå klar til at bog. Søg. Bog. Vi tror ikke på, at jeg kan morder, vel? Der er 13 players left. Der var lige en, der døde, var. Jeg er blevet dræbt. Viggo, Hvem er det, Viggo? døde. Viggo, hvem er det? Jeg ved det, det er ham der, han hedder, Hvordan ser han ud? jeg vil gerne lige se. Viggo, hvordan ser han ud? Kom, du kan ikke lige komme foran ham, mand. Kom her. Jeg kan ikke komme ind. Hvad hedder han, Viggo? Han hedder Suniup. Sunio. Det er ham Ham der, Sunio. Sony. Hvad spiller du, Peter? Jeg har fundet ham! Shit, mand! Det er VIP. Han er VIP. Han er flip. Han går efter dig, han går efter dig. Ej, jeg er død. Drenge, skal vi ikke Er I klar på next game? Skal vi tage en 4v4 bagefter? Eller 4v4? I hvad? I fight. Ja, jeg har fået en Jeg skal lige have min... Drenge, hvor meget procent har I for hver? 4. Hvor er det et paraply, mand? Jeg er innocent. Jeg er morder. I'm innocent. Viggo, jeg har fundet dig! Han er innocent. Hej, Han er Viggo. innocent.
Nej, Viggo, du må ikke løbe fra mig. Jeg holder øje med dig. Hej, drenge, vi er alle sammen på samme sted. Prøv at se, jeg kan lave den her. Der kom i. Jeg tror lige, man kan komme lidt. Drenge, følg efter mig. Hej, Viggo, følg efter mig. Så mange guld har I, dreng? Hej, 2. 0. 0. Ej, Viggo, du lader. Jeg glæder mig til, at man får nye computer. Ja, ej, også mig. Ej, jeg glæder mig ikke til, at vi får nye computer. Eller jeg har en fucking skrald computer. Jeg har en fucking OP-computer. Ja, det er morderen af Ej, det er ham der med gult. Nej, det var det. Hack, eller hvad man siger. Det er Mr. Cool, tror jeg, det er. Nej, det er Felix X Gaming. Fanden er Felix? Hvor står Felix? Hvor står Felix? Nej, det er Max Silbu. Max Silbu. Ham står Ja. Ham tror jeg... Nej, Jeg har ikke engang fundet noget gold endnu. Jeg går bare rundt og leder. Jeg har 6. Jeg har sikkert løbet Jeg tror, der er forbi nu. blæ på. Hvad er der? Det ligner lidt sådan noget blæ på. Ej, gør det. Lol. Blædreng. Lige nu. Jeg har fundet blædrengen. Jeg har fundet blædrengen. Jeg har fundet 8 guld. Stiller mig her. Blædrengen, kommer nu ud nu. Kommer lige om lidt, tror jeg nok. Okay. Han gik ved siden af mig. Ja, blædrengen løb lige forbi mig. Blædrengen! LOL! Der er en bue. Hvor er han? Har vi fundet detektivbuen? Ja, nej, jeg har ham selv. Nå, du samlede ham til det. Han var lige til at prøve at flække en der. Hvor er det, han er? Han er tæt på, han er op mod det der. Jeg står og kigger på ham, Viggo! LOL! Der. Jo, jeg har Viggo, hvor er han? Max. Han står lige her. Nå, han er oppe i det der sted. Lol, der var en, der lige løb ind bag ham. Lige ind i ham. Lol. Fuck, hvor godt. Hvor er det godt. Hvad er det? Nej, hvor er det godt. Der var bare en, der ligesom løb foran ham. Og Jeg tager den her. Viggo, hvor oppe? Er det en storm? Ja, han er ligesom en spawn, kan man sige. Han er i det der Jeg store kan se område. detektiv, jeg kan se detektiv. Jeg har også en. Viggo, hvor han er? Jeg står ved detektiven. like to suck my ball? What are you saying? Viggo, hvor er det han? Han er lige her. Hvor er lige Han gemmer sig lige om bag stolpen. der, så skal jeg bare holde mig væk derfra. Viggo, du lægger freaking meget. Nej, han dræbte mig. Jeg havde 6 nu. Virkelig lav FPS. Jeg står bare her. Jeg synes, det hver gang jeg dør, så får jeg virkelig lav FPS. FPS. Han står her, jo. Han jeg er faldt ned. her. Jeg er glitch, Jeg vil gerne lige glitch. Hvad er der 60 sekunder til? at morderen vil tabe. Ja, man. Det ved jeg. Jeg glitchede. Der er en. Den her vej. Jeg lavede bare snyde med jer. Det var ham, den gule fyr. Der. Noob. Den gule med det grønne bandana. Hallo, han er godt nok noob. Bandiduna. Hallo, prøv lige at se, hvad noob han er. Hvad laver han? Der var en lige der. Watch out, the murder. Jeg tror, det er teamet. Murder En teamet. now find the virus. Jeg kan se murder. Jeg har fundet det. Yay! GG! GG. Den er 4v4. Ja. Kan vi streame PvP? Leaving queue. Hvad er Jeg kunne ikke ryge ud. Jeg røg bare videre. Nej, jeg røg ud. Jeg røg også bare ud. Filgaming.dk. Hvad? Der var mange andre Filgaming. 4 V4. Nu må vi hoppe, du er glækker, Viggo. Ja, det er ikke Drenge, vi håber... jeg kører god FPS igen. Du må lige have den op på 6. Ellers kan du ikke PvP. Jeg har min op på et eller andet. Jeg kan ikke Ja, se det hele ligger mappet. Jeg glemte det at Ej, så map. Det sidder for højt. Drenge, vi bliver bare tilbage. Hvorfor tager du det i stedet for en axe? det kan jeg bedre lide. You got me walk me out, taking you up Ej, to jeg go. De bygger jeg base, droppede drenge. lige Vi skærm. skal op og lægge deres base. Hvem er med mig? Lav de base!
Hector, hvor er du? Er du dernede? Nej, jeg er lige bag dig. Okay. Der er en eller anden. Vi må op og hjælpe ham. Det er vores team. Det er vores team. Hvor er det godt lavet mig. Jeg kom lige ind der. Ja, det gør jeg Der er også. 2 der. Wow. Noobs, the boost. Noob, the noob. Style. Noob. Ej, hvad nede, mand. Er der nogen, der kan komme og hjælpe? Ja, jeg er lige i gang med en anden. Ja, jeg dør, drenge. Tak for hjælpen. Jeg skulle lige jeg er kunne lige i finde gang med en at anden. sætte nogle settings. Hvad laver du også? Sådan. Hvorfor til R? Det kan jeg bedre lide. Hvad kan du Så bedre du lide? bare, når du har brug for gap, så trykker du bare R, eller hvad? Nej, så trykker jeg... mand. Jeg er ved at skralde lige nu. Jeg har alt for høj. Jeg tager lige speedet. Kan jeg godt, Fuck yeah. kan jeg godt lide den. Viggo, der er en bag dig. Han har ikke så meget fart på, men Jeg har han... mega low FPS, så jeg har helvede til det. Han går ikke en low FPS, mand. Jo, det har jeg. Jeg lægger Jeg døde. til. Er det der i helvede? Jo, kan du se en, der har dirke op i luften? Jeg har mega... Nej. Jo, jeg Det går videre. Jeg har dirke op i luften. Jo, jeg havde. Drenge, hvor er I? Drenge, vi må finde det her. Drenge, jeg kommer med jer. Vi må finde det her, ellers dør vores mænd. Vi er alle sammen, ikke? Jo. Jo, vi er sammen med ham der Laprut alt. Ej, det vil være grineren, hvis vi var mod hinanden. You got me walk me out, take you. Come on. Okay, jo, der er 3, der går mod Johan. Ja. I going to block you. Damn, det var et godt bowshot, det der. Lige midt af. Damn! Der er en, der er 7 HP. Der er en, der svin! Der er svin. Wow, drenge, wow. Jeg satte mig selv i lava! Lava! Selv til at dø. Viggo! Jeg døde! Hvorfor satte jeg også mig selv i lava? Jeg var så meget bedre i den What? anden gang. Johan, der er double kill. Nej, jeg tror Jeg blev også lige dræbt. Det går meget dårligt for mig. Det går også rimelig dårligt for mig. Hey, hvad er klokken egentlig? Ingen idé, hvorfor. 4, okay. Jeg trykker lige... Hvad skete der? Der skete noget. Drenge, hvorfor er vi så langt væk fra hinanden? Nu kan det være, at vi kommer mod hinanden. Jeg er for low FPS. Okay, nu stiger den igen. Der er en, der har en militær skæg. Shit! Jeg ved med ham. Jeg var ude af gamet på vejs. Og jeg lægger. Kan vi ikke så Jeg bare kan ikke løbe spille? hurtigt. Så er vi mod hinanden, Viggo. Det ved man sgu Jeg aldrig. sidder 4 dead man. Ej, nu. For dig. Så er vores team er bare nedlagt. Drenge. Hallo. Drenge, hvorfor spawner I dernede? Hallo. Fordi vi kan. Jeg kan se hinanden. Fordi vi kan. For jeg kan se Jeg har hinanden. fået chunk update. Hvem er det? Mario, vi wrecker dig, PP. Vi flækker. Man skal hoppe for at kunne slå dem. For man kan se, der er slå ting der. Jamen, det er bare get ikke væk. crit-partikler. Noob. Ja, men ellers kan man ikke se det. Fordi du Der kommer noob ind. Det er crit. Er der kommet noob til? Der er kommet noob! Noobie! Lucky for you, that's what I like. Noob. That's what I like. Nej, vi kalder ham Nip. Nu kalder ham noob. Håber vi sammen med nooben? Nej. Jeg ville gerne have været sammen med nooben. Og jeg kan ikke ramme den. Er I klar? Vi laver. Hvad er det, du har på R, Viggo? Blocks. Box. Okay. Lol. Der har jeg min perspektiv. Kom nu. Det har Kom jeg bort. Au. Det har jeg også på F. Der har I. et perspektiv. Og vi får Ej, en der. jo, kan lige blok. Jeg fik stil. Man, den er low min FPS. What a combo! Er der ikke lige lidt heks? Wombo combo! Der er ikke nogen wombo, men der er en combo. Nej, mand. Hvorfor går jeg også ind i min inventory? Vi går videre. Jeg burde kraftet med Drenge, Johan, jeg kommer. Vi kommer. Jeg vil. Hvorfor er min skærm sort i lang tid? Det er rent faktisk rigtig irriterende. Johan! Jeg kan se en til noob. Nej, det er sgu da ikke. Nå, det er ikke en noob. Det er Viggo. Viggo. Hvor er du? Er du sammen med Viggo? Ej, vi er mange af dem der.
Johan, vi er sammen med en, der har... Han er også sgu da også nu. Han er, selvom han er... jeg løber Ej, på der er hans. flere med... Der er en til, der også har det der skin, som du også har. Eller den der lag op på dit skin. Boxskin. Hvordan er det, man får det egentlig? Det, en gang imellem har man det bare, en gang imellem har man det ikke. Help me. Der kom mit vand. Nej, mit vand. Jeg mister mit vand. Men Jeg skal lige op og lag. hente mit vand. Nej, mit vand. Nej, jeg mister vand. Nej, jeg mister mit vand. Jeg flækkede nu min! Nice. Vi går dig, der bliver flæsket. Nej, det er Johan. Jeg fik om lige lava. Ja, hjælp! Jeg hjælper. Jeg hjælper. Jeg hjælper. Jeg er med hjælper. Han er Emil Trier! Du don't take Emil Trier! Skal jeg komme, Viggo? What a combo! Jeg vil lave water combo wombo. Viggo, vil du passe på? Jeg hætter lige. Run, Viggo, run. Der er en bag dig. Viggo, run for your life. Jeg tager lige den her. Emil Trier, han skal ned. Han skal ned med nakken. Han må ikke sige det. Emil Trier. Emil Trier nu. Ad gør Emil Trier nu til FBB. Oh shit, der er meget lava! Sådan der, bam! Så! Han er Sat i lava, lava. han er lava, drik. Emil Trier i lava. Jeg går bare efter. En stand efter Emil Trier. Jeg skal lige have noget lava. Dink. Dinke, dinke. Jeg skal lige have noget vand. Ha! Sæt dig i lava! Ja, jeg fik noget vand. Jeg sætter bare Emil Trier i lava. Jo, der er en lige bagved dig. Lava lashes. Der er en, sæt mig lige i lava. Viggo, sæt vand under dig. Emil Trier, han det har jeg dør. gjort. Nej, men Emil Trier, du gabber for træt. Jeg tror, Emil Trier... Viggo, hjælp mig! Viggo! Jeg fik hans lava. Dreng, lige hjælp mig lidt. Jeg er nødt til at gabe. Vi skal lige flække Emil Trier. Jeg har lige en Men vi flækker den her. Vi flækker den. Han dør. Ja! Luf, det er mig. Kom nu, Viggo. Viggo, wombo combo. Nej, Nej, jeg kan Hvorfor gabbede du, Viggo? Nu tænker jeg jeg gå over. igen. Kom nu, Hækki. Jeg løber efter. Jeg tager herover. Jo, du tager ham. Ja, det er godt. Ja. Han blokker op bogen. Han er virkelig low, tror jeg. Han har 6 eller sådan noget. Ja, han er virkelig low. Han er på... Han dør nu. Han er i one hit, tror jeg. Nej, det er vi han faktisk. Sådan der. Ja! Nu for klop. Hvem vil have lavet? Hvad? Skal vi lukke ned? Og ses i næste video. Hej.